Hold nu op, en udsigt. Udsigten, den er god. Den er god. Wow. I den her uge er der en flok skønne mennesker, som er taget herned for at blive klogere på mig selv i tilværelsen. Planen er, at jeg skal på en uges vandring på Mallorca. Jeg har ikke selv nogen dagsorden eller nogen forventninger, andet end at det kommer til at blive et frirum. Det kan handle om stresshåndtering. Det kan handle om at træffe svære beslutninger. Det kan handle om at håndtere et brud. Eller noget helt fjerde. Jamen, Michael siger selv, at man skal komme hjem som en bedre udgave af sig selv. Og så har man jo hverken sagt for meget eller for lidt. Jeg er nervøs for, om min gamle krop den kan holde til det. Men Michael har lovet mig, at det er en tur, hvor alle kan være med. I dag. Det har været en rigtig fed oplevelse. Jeg finder nogle kræfter frem bag de fantastiske mennesker, der er med på den her tur, som bærer en op, når det går ondt. Allerede efter dag 1 bliver man jo næsten rørt over den proces, man kan mærke. Den både sker med en selv, men specielt også med ens meddeltager. Hvis man var i krise, så skulle man prøve at vende det negative til noget positivt. Og det tog jeg til mig, og inden jeg så mig om, så havde jeg jo nået toppen for alle de andre. Det, der har gjort det største indtryk på mig, er den der personlige proces, som man kommer igennem, når man oplever en masse ting og bliver opmærksom på en masse ting omkring sit liv. Det er helt klart noget, jeg kan anbefale til andre, som ikke tror, at man kan det her. Det kan man faktisk godt. Det kræver bare en masse tro.